Hej, jeg hedder Martin, og jeg er fysioterapeut her på Aalborg Rygklinik. Jeg vil vise jer et lille videoklip med en særlig udgave af ischias smerter. Det I vil se her om lidt, det er et videoklip med en ung mand, der har ischias smerter nede i det ene ben, og det har han på grund af arvæv efter en diskusprolaps. Han har haft smerter i 9 måneder, og han er MR-scannet, så vi ved, der har været en prolaps derinde. Så nogle smerter på grund af arvæv, det vil opføre sig på den måde, at sådan nogle aktiviteter, hvor man skal bøje sig ned, hvor man skal sidde i en bil og træde på pedalerne, eller man skal stå på et ben og tage sko og strømper på, det er stift og ømt og pinefuldt ned i benet. Hvis man har holdt sig i ro i noget tid, for eksempel fordi man har siddet stille, eller man har ligget i løbet af natten, så er det meget ømt og stift i benet, når man skal i gang igen, i gang med at bevæge sig. Men så man har rørt sig lidt og været aktiv, så løsner det egentlig en lille smule, det bliver lidt mindre ømt, og man kan nemmere bevæge sig. Der findes en helt bestemt række af øvelser, man kan bruge til at behandle det her med. Men det, vi vil se Jakob gøre her om lidt, det er, at vi vil se, hvor stiv han er, når han skal bøje sig. Så laver han nogle få gentagelser af en helt simpel øvelse, som man kan lave derhjemme. Og så vil se, at det løsner en lille smule på hans bevægelighed. Så når man ser sådan noget, så man tænker, at det er jo hurtigt at fikse sådan et problem med øvelser. Men det, der er udfordringen med sådan noget arvæv, det er, at man kan godt gøre det blødt og bevægeligt ved at lave strækøvelser. Men så over de næste timer, så vil det begynde at krybe sammen og blive stift igen. Og derfor den særlige række af øvelser, man skal lave, det går ud på at strække det mere og mere og mere, så det bliver stærkere og mere elastisk, og det tager mange måneder. Godt, Jakob, du bøjer dig bare ned, så langt du overhovedet kan. Og det er cirka til den røde streg, der på, jeg har tegnet inde på dørkarmen. Fino. Så kommer du op og stå, og så ligger du over på briksen her og laver dine strækøvelser. Bare stræk den godt og grundigt ud. 10-12 stykker. Fuld gas, Jacob. Tag den med ned mod næsen. Ja, flot. Det er dig, der tæller. Ja. Det er godt. Fint. Så prøv at komme op og stå, så måler vi lige igen. Se, hvor vi er hen. Så vi kan se den røde streg på dørkarmen der, og så kører du ned. Og så kommer du noget længere ned end før. Ja, og så op igen. Ja. Nu slår jeg lige kameraet, men så lader vi dig bare lige være i fred i et par minutter. Nu har du, efter du har fået din smidighed forøget lidt med de der strækøvelser, Jacob, så har du fået lov at holde dig i ro i nogle minutter. Og så skal vi lige se, hvad det gør. Giver du den alt, hvad du kan nu? Ja. Du er stadigvæk lidt mere bøjelig end inden strækøvelser, men ikke som lige efter. Godt. Den øvelse, I lige har set Jakob ligge og lave her, det er den første, man går i gang med, når man skal behandle den her særlige udgave af ischias. Jeg kommer til at følge Jakob i mange måneder. Han skal ikke have en hel masse behandling, så det kommer til at vare nogle uger, inden han skal ind til mig igen. Men det, han kommer for næste gang, det er, at jeg skal tjekke, at han har lavet øvelsen ordentligt. Det regner med, at han gør. Og så skal han sættes i gang med den næste øvelse. Det kan også godt være, at jeg giver ham den næste igen, så han selv kan gå i gang med trin nummer 3. Det behøver han jo ikke at komme ind til mig for. Han er en fornuftig og kløgtig ung mand. Men genoptræning af det her, det kommer til at tage mange måneder. Som regel tager det 12 uger at træne sig noget herop. Har du brug for hjælp til at finde ud af, hvad de helt rigtige øvelser er til dit ischias problem, så er du velkommen til at ringe til mig eller bestille en tid hos mig.